Hej og velkommen til den her video. Dagen den har lige taget en anden drejning end planlagt, fordi at så jeg havde ingen planer. Men nu skal vi til dyrlægen. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. Vi har afleveret helt i skole. Men inden vi lige afleverede helt i skole, der fik vi lige kigget på prinsesse Coco her, som siden i går i hvert fald har sådan kløet sin numse ret meget. Og så fik jeg lige kigget her lige inden det vi vil løfte Coco. Hun er desværre helt hævet og med i rumpen. Så vi har fået en tid her klokken 9. 20 minutter. Så nu er vi på vej til dyrlægen med Coco. Og Coco hader det. Så vi skal med. Så nu, og Haley var meget ked af det over, at hun ikke skulle med. Sådan det, nu skal vi gå. Nu kører vi. Så er vi kommet, Skærn. Og du havde det her. Vi er kommet til dyrlæge. Nu skal vi ind med dig. Det udbryder dronningen her. Du vil ikke være herinde. Vel, du vil ikke. Du hader det, jeg ved det godt. Du er dygtig. Og vi har sausen med. Vi kommer herind. Så her. Det er så skønt. Du er så skønt. Ja, du er så skønt. Ui, du er så bange. Så er du færdig. Vi skal have medicin med hjem til dig. Hun kunne ikke tømme dem. Jo. Det var nok analkirtlerne, de fuldstændig havde. Så nu får du smertestillende og antibiotika. Og så skal vi komme igen på mandag, ikke også? Ja. Så skal vi komme igen mandag. Ja. Så skal hun til lægen igen. Godt, Coco. Ja. Så skal vi til lægen igen mandag. Så skal vi prøve igen. Ja, du er dygtig. Du er dygtig. Vi er kommet hjem med hende her, prinsessen, ikke? Og hun virker ikke til at have det særlig godt. Du har fået underbukser på, lige når du var i løbetid før i tiden. Og hun har fået smertestillende. Og hun har fået antibiotika. Og hun virker meget døsig. Må jeg lige se. Hvor er Coco? Hvor er du henne? Coco. Hun plejer faktisk ikke at have det med på længere, fordi hun ikke bløder så meget, når hun løber. Men hun begyndte at slikke i numsen, og vi fik ikke krav med. Hun sagde, hun skulle have en krav på, hvis det var, hun slikkede numsen. Men det hun ikke gjort, men nu så jeg, hun slikkede, så derfor skal jeg hende hurtigt underbuks på, for vi har fået nogle fremme. Men jeg er da lidt bekymret for, at du bare ligger sådan der, skat. Coco? Hej, Coco! Kuksin! Må jeg ikke se dig? Nej. Du er helt færdig. Vi har taget Coco med, ikke også? Vi skal hen og hente Haley nu. Coco, hun har simpelthen bare ligget og sovet nede i sofaen, siden vi kom hjem, og det plejer hun ikke. Hun plejer faktisk at gå op i sengen og ligge og sove, så jeg kan ikke rigtig lade hende være lige hjemme lige nu. Så nu kommer hun med, nu får hun lige lov til at tisse. Og så tager vi hende med i bilen. Ja. Hun skal lige tisse. Ja. Det er da ikke ulækkert. Hun er så sød. Vores gode gamle hundepige, ikke også, Coco? Hvor er Coco henne? Ja, det kunne jeg godt se. Du var så sej, Zoe. Ikke? Zoe, du er så modig. Og mor, jeg også gør. Jeg går højt, jeg gør. Og gør det her, når jeg er bedre. Ja, du er lidt bange for dyr, ikke også? Bare ikke Du er faktisk meget bange for dyr. Du er blevet mere og mere bange, især for hunde. Men du er god sammen med Coco. Jeg er ikke, der er her bare, og du kan med ikke bare holde af. Ja. Du er kommet hjem. Var det dejligt at se Coco igen? Jeg er lige ved støvsuger. Jeg har lige tændt alt for gulvet. Vi er klar til julepynt. Men altså, Pia, hvordan har du det, Kuksen?
Kan du mærke, at hun ikke er helt på toppen? Kan du godt mærke det? Og du hygger dig bare med hende? Er det dejligt? Din bedste ven i hele verden. Skal det vi? Det er så fint. Nu falder det hele ned på gulvet. Så er det tid til trampolin, og vi har fået naboen til at holde øje med Coco imens, ikke også? Ja, fordi hun har det ikke godt. Nu skal vi til trampolin. Så har vi Coco her. Hun har været i bad, fordi at vi opdagede faktisk, at den ene analkættel var sprunget om aftenen. Nu er det lige næste morgen. Men vi vil bare sige tak, fordi I så med. Giv os lige en ordentlig like. Abonner også lige på kanalen, og så ses vi næste gang. Hej hej. Peace out.